årsager til, at det er en god idé at lave nogle aktiviteter med sin hund på gåturen. De to vigtigste årsager, det er, at når man laver noget med sin hund og træner med sin hund, så får man en bedre relation, og man får højere værdi for hunden. Den anden årsag, det er, at når man træner med sin hund, så får man en hund, der er mere velstimuleret, og man får mindre tendens til problemadfærd. Derfor så har vi valgt 3 nemme øvelser, som du kan lave med din hund på gåturen. Den første øvelse, vi skal prøve, det er at lade hunden bruge miljøet til at træne balancen. Så jeg vil gerne have, at Carla her, hun kommer op på de udfordringer, der er i miljøet, og hun bevæger sig rundt på dem. Det at gå på et andet underlag og skulle holde balancen, det kræver rigtig meget af hunden mentalt, og det er en sjov og god øvelse for dem. Så jeg har altid godbidder med, når jeg træner min hund. Så hjælper jeg Carla op her, og lige så snart hun er op, så belønner jeg hende, for hun gør det, jeg gerne vil have. Så kan det være, at hun kan prøve at sidde op på det. Det kunne også være en sten i stedet for en træstamme. Så kan hun prøve at sidde op på træstammen. Carla. Dygtig. Og så kan jeg tage hende med rundt her, så hun for eksempel kan gå fra træstamme til træstamme. Dygtig, Carla. Dygtig. Og jeg kan også lære hende at komme ned igen på en sikker måde. Dygtig, Carla. Man kan selvfølgelig også gøre det samme med en større hund, og det er klart, at der er forskellige udfordringer, alt afhængig af både hundens fysik og hundens størrelse. Hvis man synes, det her det er for nemt, så ned. Så kan man få hunden til at komme op. Og man kunne for eksempel lære den at lave nogle tricks, mens den sidder på træstammen, som at sidde pænt op. Dygtig. Eller man kan lære den at stå med 2 ben på og 2 ben på jorden. Man kan også lære hunden at bakke op på træstammen. Dygtig. Og på den måde, så kan man hele tiden gøre det sværere for hunden at lave den her øvelse. Det kan også være små hængebroer, eller det kan være alle mulige ting i naturen, hvor hunden kan få lov til at balancere og bruge sin krop. Den anden øvelse, vi skal se på, det er det, der hedder target, eller at hunden dutter i håndfladen på mig. Og jeg starter med at lære hunden det ved at have den foran mig. Så tager jeg hånden frem og åbner håndfladen, og lige så snart hunden viser interesse, så siger jeg, at den er dygtig, og skynder mig at give en godbid. Dygtig, Sif. God til det. Så gentager jeg hånden om bagved. Dygtig. Dygtig, Sif. Og det er vigtigt, at min belønningsmarkør, altså mit signal for, at hunden har gjort det rigtigt, det er i det her tilfælde ordet dygtig, den falder lige, når hunden rører min håndflade. Prøv lige en gang mere. Dygtig. Så hæver man langsomt kriteriet, så hunden skal holde snuden lidt længere. Det her det kan man nemt lære hunden hjemme i stuen. Og når så man kommer ud i skoven, så er det en rigtig god indkaldsøvelse. Noget af det, der er meget vigtigt, det er, at vores hunde de kommer, når vi kalder. Og det kan man lege med på alle mulige måder. Og det her det er en af de måder, jeg synes er rigtig sjovt. Så hvis Sif hun for eksempel er gået væk, kaster vi en pølse til hende, så siger jeg, Sif, kom. Dygtig, fint. Så det bliver en del af øvelsen, at hun skal komme ind, og så skal hun putte snuden i min hånd. Prøv lige mere. Dygtig, god til det. Ja, super. Det er en nem og sjov måde at træne indkaldet, når man er ude i skoven på. Og husk, at de belønninger, I bruger inde ved jer, de skal være rigtig gode. Det vil sige, at vi kan ikke bruge hundens tørfoder derhjemmefra. Vi skal have noget, der har en ekstra god værdi. Nogle gode små bløde godbidder, eller kogt kylling, eller andre lækre sager fra køleskabet. Nem, og den er sjov, og det er en af de øvelser, der virkelig får hunden til at tænke og gøre dem trætte mentalt. Så det er en fantastisk øvelse til at stimulere hundene. Jeg skal bruge nogle godbidder, og så skal jeg bruge min hund, og jeg beder min hund om enten at blive eller få nogen til at holde den. Så Kira, du bliver lige siddende. Så går jeg hen et sted, sæt dig. Det kan være i skovbunden, eller det kan være på en træstup, eller det kan være omkring nogle sten. Det kan være alle mulige steder. Og så gemmer jeg små, rigtig gode godbidder rundt omkring. Jeg sørger for at gemme nogle både højt, og jeg gemmer nogle lavt, og jeg gemmer nogle, der er lidt synlige, og jeg gemmer nogle, der er ikke så synlige. Så sværhedsgraden varierer lidt. Så når jeg har gemt dem, så giver jeg Fakir lov til at gå hen og tage dem, og så skal han bruge sin næse for at finde dem. Første gang så gør jeg det rimelig nemt, men jo bedre hunden bliver til øvelsen, jo sværere kan man gøre det for dem at finde dem. Fakir, søge. Jeg fandt han den første. Hvis han går i stå på et tidspunkt, så hjælper jeg ham selvfølgelig. Så begynder han at søge lidt op. Søge. Dygtig, Fakir.
Super godt. Og jo bedre han bliver, jo sværere vil jeg gøre det her. Men det er fantastisk givende for hunden at få lov til at bruge sin næse. Og på den her måde, så kan vi gøre det på en nem måde på gåturen. Man kan, hvis ikke hunden skal have alt for mange godbidder, så kan man variere, så man har både nogle lidt tørre godbidder, så har man nogle rigtig gode godbidder indimellem. Men det er vigtigt, at det ikke er de dårlige godbidder, vi bruger her. Der skal være høj motivation for hunden. Så det er en sjov og nem øvelse og fantastisk stimulering.